Jeg er slet ikke vant til det. 6. Ja. Kom så. Ja. Det er jo så det, tror jeg. Man kan eddermame løfte fuselankerne i hvert fald. Det er jeg både sikkert og vist. Vi er nødt til at prøve at gå bag med mig. Når hun har løsen lidt op. Har hun prøvet at gå med klokker før? Ikke meget, da. Det går super.
Tro på det. Ja, det er fint. Det er fint. Jeg kan se, det er fint. Lige præcis. Så kan du mærke, at den er helt blød. Altså, det er jo stadigvæk, det er frossen jord, ikke? Altså, så kommer den der, så svinger hun. Så har du hørt takken også. Jeg kan høre det. Ja. Så hun